Jeg hedder Robert Lubarski, og jeg er seksolog og livsrådgiver her på Amine. Så hvis I har nogle spørgsmål, der handler om kærlighed, seksualitet eller livet i det hele taget, så vil jeg rigtig gerne svare på dem. Og jeg svarer på dem virtuelt, ligesom jeg står her. Så send dem til mig, og så vil jeg gøre alt, hvad jeg kan for at give jer det bedste svar.